Hej, jeg hedder Ole Tange. Jeg er IT-politisk rådgiver i fagforeningen Prosa. Og den 12. september, der er jeg på internetdagen, hvor vi skal debattere We Live in a Bubble. Altså det her problem med, at man lever i filterboblen, eller som andre også kalder det, ekokammeret. Det er det her problem, hvor du kommer til at udveksle meninger med andre, som er fuldstændig enige med dig selv, og du dermed ikke bliver udsat for andre holdninger, og dermed kommer til at træffe beslutninger på et grundlag, som er forkert. Som eksempel kunne man forestille sig i dit Facebook-feed, hvor du får både meninger positiv og negativ, men man kunne forestille sig, at man ændrer den her algoritme i Facebook, så du kun ser de meninger, som er positive om et givet emne, og du aldrig nogensinde får de negative meninger om emnet. Det kan dermed komme til at påvirke dig, hvad det er, du mener, og det kan være et problem. Og det kan være et problem at slippe ud af den her filterboble. Hvis du vil være med til at debattere det, så duk op på internetdagen. Specielt hvis du er uenig, så jeg kan komme ud af min filterboble. Og du tilmelder dig på internetdagen.dk.